Så er det fandme gavetid! Sammen. Til at starte med, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har subscribet til min kanal. Jeg har nu over 1000 subscribere, og det har jeg nået på knap et halvt år, og jeg er pisseglad for det. Tusind tak til jer alle sammen. Tusind tak for alle jer, der lægger videoer op. Tak til alle jer, der kommenterer på mine videoer. Tak til alle dem, der bare ser mine videoer, og vi giver positiv eller negativ feedback. Det er lige meget bare det feedback, jeg er så glad for det hele. For ligesom at vise min taknemmelighed, ikke? Og så i stedet for bare at lave en challenge, hvor jeg går hen og sparker mig selv i løgn, eller får en ged til at skide mig selv i munden, så er beslutningen for, at jeg giver en giveaway, og den vil komme i slutningen af den her video, så I må lige blive hængende lige lidt endnu, for jeg har noget, jeg skal fortælle jer. Til at starte med, så vil jeg gerne fortælle jer, at jeg har fået en gave. Det er en bluse, jeg har fået tilsendt fra Mesa af, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Der står: kære Dan, tusind tak for opmærksomheden omkring vores video, og vi er glade for, at du følger med på Mesa. Håber, du bliver glad for t-shirten. Rigtig god sommer. Elsker t-shirts. Jeg er stor fan af Mesa. Og jeg kan rigtig, rigtig godt lide nogle af deres, eller faktisk mange af deres shows, som de laver. Jeg har fået sådan en her. Pisse sødt af dem. Tusind tak, vil jeg gerne sige for det. Det er jo næsten mig, der burde takke jer, men jeg har ikke så mange t-shirts, så hvis I vil, så kan I få den her, når jeg har brugt den. Men nej, tusind tak til Mace derude. Jeg synes, det er super sødt af, at I vil sende sådan en t-shirt. Jeg bliver rigtig, rigtig glad, dengang I skrev til mig. Så har jeg en anden nyhed til jer. Jeg har besluttet mig for at lave et show mere. Jeg har jo YouTube Ugen Geek, som kommer hver søndag. Nogle gange mandagen kommer an på lige, hvordan jeg har det. Og det show, det laver jeg simpelthen på grund af, at jeg får tilsendt rigtig, rigtig mange links til andre YouTube-kanaler. Og jeg ser dem alle sammen igennem, og selvom det ikke lige fanger min interesse, så kan jeg godt se, at de her, de er sgu meget godt, eller nogle af dem i hvert fald, er rigtig, rigtig godt lavet. Og jeg synes, det er lidt synd, at de ikke kommer med i YouTube Ugen Der Gik, bare fordi jeg ikke kan lide dem. Så derfor har jeg besluttet for at lave et show mere. Jeg ved sgu ikke, hvad det skal hedde endnu, men det kommer til at være mandag til fredag. Der kommer til at være én kanalvisning i hvert show, så der er fem på en uge. Og ja. Så hvis I vil med i det show, så send mig en link i beskrivelsesboksen hernede under, eller et eller andet sted, hvor fanden du har lyst til. Bare gør det ned i linken. Link det hernede, det er fint. Og så skal jeg nok kigge det igennem, og så finder jeg ud af, om jeg tager det med eller ej. Det eneste, I skal sørge for, det er bare, så længe det er godt lavet, så skal jeg nok tage det med. Jeg behøver sikkert at have interessen for det. Men hvis jeg kan se, en video er godt lavet, så kommer den sgu med. Nå, skal vi komme i gang med den her fucking giveaway? Jeg har besluttet mig for, at nu da jeg har fået så mange subscribere, det kunne godt være en 1000 sub special, men det er det ikke. Jeg har over 1100 nu, så vi kalder det bare en 1000 sub special. Fuck it. Så har jeg anskaffet mig en helvedes masse hårboks. Og det er fra fabrikanten Tiki, de hedder Huggy. Og det er Huggy. Det er pissegod voks, jeg ved godt, der er mange, der tænker, at jeg bruger ID. Ja, tro mig, det her det er bedre. Jeg har brugt ID, jeg har brugt det rigtig, rigtig lang tid. Det er mega, jeg svævede til det. Det her, det er så episk godt, I fatter det slet ikke. Det eneste, I skal gøre, I behøver ikke at abonnere på min kanal, det her det er min gave til jer. I behøver ikke at like en video, I behøver ikke at gøre en skid. Bare lige skriv ned i beskrivelsesboksen, jeg kunne godt bruge noget hårvoks. Og hvis I er en pige, bare rolig, jeg skal nok hugge jer op, jeg finder på noget til jer, så bare skriv, jeg er en pige, jeg bruger ikke voks. Så ved jeg det. skriv det ned i beskrivelsen dernede, og så smider jeg det ud til nogle stykker. Jeg ved ikke lige, jeg har en stak af dem, så jeg skal nok finde ud af det. Det var det, jeg lige havde. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, I vil nyde den giveaway, jeg har lavet. Jeg håber, at jer, der får det derude, at I bliver glade for det. Husk at holde øje med jeres inboxe. Det er jo der, jeg sender beskeden til, om I har vundet eller ej. Og det gør, jeg træner med, at jeg trækker her en gang, når YouTube Ugen Der Gik episode 29, eller uge 29 kommer. Så det bliver nok næste søndag. Men som sagt, hvis I godt kan lide mig, er I velkommen til at abonnere, I er velkommen til at like. I må også gerne bare skrive en kommentar. Hvis I gerne vil følge mig på Facebook, så hedder jeg Loggan derinde. Og hvis I vil følge mig på Snapchat, så hedder jeg også Loggan. Jeg har godt nok også en Instagram, men fuck it, jeg bruger det virkelig ikke. Og jeg bruger ikke Twitter. Jeg bruger heller ikke Facebook og Snapchat så meget. Men jeg er der. I kan skrive til mig derinde i hvert fald, hvis I får lyst til det. Indtil næste gang, så må I have det rigtig godt.